Krænkende adfærd og seksuel chikane, det kan være rigtig svært at tale om på en arbejdsplads, både for ledere og for medarbejdere. Den 22. februar, der udkommer jeg med bogen her, kort og godt, om seksuel chikane og MeToo. Det er en bog, som giver svar på nogle af de vigtigste spørgsmål, når det kommer til, hvordan vi bedst kan håndtere og forebygge, at krænkelser på arbejdspladsen de sker. Men det er også en bog, som giver et indblik i, hvad loven den egentlig siger. Det er en bog til alle ledere, HR-professionelle, tillidsrepræsentanter og medarbejdere, som godt kunne tænke sig at få et indblik i psykologien bag, hvorfor krænkelser opstår og hvad vi kan gøre ved det. Det er også en bog, som giver jer en masse vigtige viden og konkrete værktøjer og konkrete forslag til, hvordan I kan skabe en tryg arbejdspladskultur, og hvordan I bedst kan forebygge og håndtere MeToo-sager, før skaden sker.